Hej YouTube, det er bare så. Og i dag er det den 25. december. Yes. Og jeg har en lille unboxing, som jeg har kunne lægge i titlen. Så ja, jeg blev klædt. Jeg har fået rigtig meget jul. Jeg kan lige vise en god ting, jeg har fået. Eller mange gode ting. Altså jeg fik den her. Og jeg fik noget Lego Minecraft. Og jeg fik nogle awesome nice Adidas i Lampard. Og så fik jeg det helt store. Den her. Den er fed. Det tog 1000 koster. Det er faktisk dyrt. Men ja. Fik jeg en water speaker, eller en water hotel, waterproof. Jeg talte den på en lille lige nogle gange. Fik jeg et gavekort til Rå. Og så fik jeg en ting af min onkel. Som jeg nok har snakket om i nogle af de andre videoer, at han åbner et firma. Og jeg har fået julegave i på headsets. Det er Zone Attack. Håber nok, det vil hedde gaming headset. Og ja, jeg har lige haft en par jule for at høre dem. Det er da jeg fik dem, og de er totalt syge. De er nøjtig gode. Du kan ikke høre noget rigtig udenfor. Kun hvis du har en lille søster, der sidder lige oppe af nakken på dig og lytter totalt meget efter, om hun kan høre det, når du er på vej hjem i bilen. Så kan de høres. Men ellers ikke. Så dem har jeg. Dem fik jeg i går. En julegave. Og dem kan man købe ind på hans hjemmeside. Jeg lægger et link i description, når du kommer op og kører. Det er en computer, eller en, ligesom chart gaming og sådan en gamer butik, website-agtig noget, hvor du så kan købe computer og computerdelen. Så ja, den går nok ikke helt op at køre endnu. Han prøver at få den til at køre her i januar eller februar. Og hvis han kan nå at få den til at køre i januar, så kommer de til LAN-festen, der hvor jeg kommer. Og så kommer han måske til at have nogle computerdele og tage nogle flere forskellige computerdele med. Så det håber jeg vel. Og ja, når det er sådan, at han har selvfølgelig ikke gjort det, at jeg vil sige nu, hvad han hedder. Han ved det godt, han har et logo. Logoet har jeg ikke fået endnu. Men næste gang der, så kommer I til at se det op i det der hjørne. Kommer I til at se. Der kommer I til at se hans mærke. Jeg kan måske lige lidt den rev. Han hedder Mikkel. Prøv at se, om I kan gætte navnet nede i description. En fandme god, hvis I gør, for jeg kan. Jeg har prøvet med alle mulige. Det skal jeg tror, det var engelsk, så det var. Og de er tilbage til de her til sig. De er en rigtig fin indpakning, som I kan se. Fin blok, hvis du kan lige kigge ind. Kan du læse noget om dem der? Bagpå kan du læse en del om dem. Så ja, det kan vi lige tage dem op. Så lige noget tape, du skal op. Så hører du bare op her. Så går vi ud. Popkassen, der kan vi lige lægge noget bedre. Hvis vi kommer her, så er det fint, du sådan her. Og så hvis vi lige pille headsetet ud her, kommer der lige en stak ledninger med herunder. Det var selvfølgelig lidt pænere pakket ind i går. Så ser sådan her. Fin lang en. Med mikrofonstikker, men så har vi mikrofonen her. Så er min tom på sådan her. Og så vipper mikrofonen ned. Jeg kan se, der er noget gøb der. Prøv lige tom på. Rigtig, rigtig, rigtig gode earcups. De sidder perfekt på dine ører. Man kan ikke rigtig høre noget indenunder, når du hører musik eller noget som helst. Du kan bare sidde der. Og hvis din mor så står og råber, så sidder du bare. Bare siger du noget? Men ja. Og det er, føles rigtig godt. Det er ikke sådan, det mærkes ikke billigt overhovedet i det. Det er sådan overhovedet ikke billigt. Og sådan fint her. Et godt headset til ikke så mange, ikke så dyre penge. Eller hvad man siger. Det smager rigtig godt. Det smager ikke. Det der, du ved godt, ikke det der glatte plastik, men det der, hvor der lige så sådan gør en gummi-agtig henover-agtig, sådan, sådan er lidt mere ro. Og så står der selvfølgelig Zone Attack. Oh, Zone Attack. Nice. Jeg har ikke lige prøvet mikken endnu. Jeg regner måske med, at jeg skal prøve senere. Men jeg kan jo lige prøve at sætte den til min telefon. Men inden det, så fordi til iPad, der er der jo ikke to indgange. Der er jo ikke to indgange af sådan her. Så derfor er der sådan en her med os. Hvor du så lige kan bælge den ned. Plop. Så kan du stikke den røde i den røde. Den sorte i den sorte. Og bang, så er der kun et stik. Yes. Så stikker vi den ind i min telefon. Bang. Gå ind og starte en playlist.
earcupsene, som sagt, passer totalt godt om mine ører. Og det er ikke sådan, de kan begynde at gøre ondt. Jeg havde dem på hele vejen hjemme i bilen i går fra Esbjerg. Det er ikke sådan, de bare begynder at gøre pisse ondt i det hele. Og det er ikke sådan, det er sådan med de sådan store nogle hovser, så banker du ind i alt. Nej, det er sådan fine, bitte små nogle, jeg kan lide, som mine gamle. Jeg lige sammenligne med 2 sekunder. Jeg har lagt dem, men nu er de ligger derinde under. Det er der, min computer der er i stykker lige nu. Derfor så er der faktisk ikke kommet nogen video op. Min julekalender er selvfølgelig ikke kommet længere op. Det er så på grund af det. Og det beklager jeg rigtig meget. Se, nu kan vi se det her. Det er sådan nogle ordentlige krabater her. Og mikrofonen. Ordentligt nogen. Der er lidt største forskel, hva'? Der er en del største forskel. Så, og det er de rigtig dejlige på. Og der er der sådan en ordentlig klods til at mikrofonen og alt derfra. Og ikke så lange. Og der er der sådan en lille bitte klods. Så er der mikrofonen af til her. Og jeg skruer op og ned. Og her så gør du så den der. Og der. Og ja. Så det er nok det her, så her I kommer til at høre mig filme fra for nu af. Og jeg er totalt glad for det. Det er et godt headset, og det kommer jeg til at købe ind på hans, det kan jeg komme til at købe ind på hans firma. For forretning. 350 har det snakket om. I kommer til at kunne købe dem her for. Og det er da ret billigt, synes jeg. Og så når de er så god kvalitet. Og hvis jeg har nogle spørgsmål til ham, så bare stil dem hernede i description, så skal jeg nok stille dem videre til ham. Ind til hans website og alt deroppe. Og så, når website er op, så hold lige øje med den description her, eller så kommer der en update video. Hvor jeg måske regner med, at jeg har fået hvad fanden hedder det? Med logoet op i hjørnet. Der. Og sådan noget. Så ja, det regner jeg med. Nu skal jeg eddermame bygge Lego. Så er der YouTube. Det er pissegodt, det er tæt. Køb det for fanden. Skriv til mig, hvis I vil have sådan et par. Så skal jeg nok lige snakke med ham. Skriv det. Og jeg tror, at han sender det selvfølgelig. Tror jeg nok, regner med. Så ja, det er min onkel, vi snakker om. Det er ham, der er firma. Og vi skal snakke om det før, og nu bliver det ind til noget. Nu har han endelig næsten fået alt på plads om det. Så ja, nu er der ikke andet, bare gør for fanden. Skriv til mig, I vil købe dem. Eller hvad i mangler til jeres computer, skal vi se, om han har det. Han har mus, han har tastatur. Han er fra Razer til SteelSeries, altså han er jo Logitech, og jeg ved ikke hvad. Awesome. Det er rigtig awesome. Skynd jer nu bare at tjekke det ud for fanden. Hvad venter I på? Hvorfor sidder I stadig og kigger over den video? Kom da i gang. For fanden. Det kan ikke passe. Vi ses.